begynder. Du starter. 3, 2, 1, go. Hej. Vi er Lange Top. Det er fordi det her, det er Lange, Ditte Lange. Top, Karoline Top. Vi har valgt at lave 1D question tag. Fordi Ej, kan vi godt springe de spørgsmål over med Liam, Niles, Zane, Louis og Harry. When did you first start liking One Direction? skal jeg til først? Ja. Måske 2011, tror jeg. Jeg kan ikke huske årstallet. Det Det var første gang, jeg læste en fanfiction af dem. Jeg kendte ikke deres musik, før jeg læste en fanfiction. Jeg tror, det var da jeg hørte i radioen. Jeg hørte One Thing. Det er nok. Got that one thing. Jeg blev mega forelsket i Louis. Med de der seler der. Når jeg ser seler, så har jeg bare lyst til at tage dem af. Do you have a favorite boy? Ja, det har jeg faktisk. Hvem er det? Ej, jeg tror faktisk helt seriøst. Det kan jo ikke helt kliché, men Eneste er, jeg tror det er Louis. Jeg synes, der er sådan noget fucking charmerende over ham. han er ej, jeg har ikke en favorit. Jeg kan ikke lide begge to. Jeg er ikke Directioner, jeg kan ikke bare det dig. Ja, det er det. Nå, men det er bare sådan, Louis, han er bare sådan fucking sjov. Ja. Which boy do You relate to the most? Which boy do you relate to the most? It's not Harry, because he gets so Lidt dem alle sammen. Okay, jeg relater til Louis, når han altid føler for at sige et eller andet sjovt eller humoristisk. Eller... Jeg kender ikke det person. Okay. Og jeg relater til Niles, fordi han altid føler for at spise. Og Zane, fordi han er... Nej, that røv is non-existent. It's not. Which boy do you relate to the least? Jeg tror faktisk lidt det er Zane, fordi han ikke siger så meget. Det føler jeg ikke for meget for, at ikke sige noget. Så jeg tror nok, jeg relaterer meget til Zane, for jeg siger ikke så meget. Ja. Så relaterer jeg nok ikke. Altså, Liam, jeg kunne ikke løbe ind i det. Nej, det kunne faktisk godt, hvis du ville skulle. Ej, stop med at være nuttet. Stop med at kunne lide mig. Stop det. Stop det. Ej, jeg føler ikke for at have et moment. Jeg vil også gå løbe ind i en brætte, fordi Ej, stop det. Stop det. Jeg gider ikke have et friend moment. Jeg elsker dig. Jeg kan ikke lide dig. Okay, jeg tror, vi knæ i vejen. Sådan der. Det er jo okay. Who style do you admire the most? Det er Seler. Men han går ikke så meget med dem længere. Nej, men jeg har lidt punk i mig, så jeg tror, det var sådan. Ja, det kan jeg så. Jeg tror faktisk bedst, at jeg kan lide Harry stil. Det er sådan lidt hippie-agtigt. Han er bare en meget lavere joke. Ja, han er pæn. What's the thing you love most about Liam? Okay. Det bliver nødt til at sige igen, jeg lavede et mærkeligt. What's the thing you love most about Liam? What's the thing you love most about Liam? What's the thing you love most about Liam? Have you ever disliked one of the boys? Jeg tror, det kan jeg også. Nej. Jeg tror lidt, jeg dislikede Harry. Han var sådan lidt afvisende over. Jeg var lidt disliken over for ham, da han var lidt uafvisende over for Taylor Swift. Would you ever dress like them? Det har jeg gjort. Okay, next question. What's the top played song the boys have ever sung? I don't know. Altså den, som jeg spiller mest. Little Things. Jeg synes, det var ret sjovt det der med sådan, at do you have any merchandise, hvor jeg ret meget lyst til at vise min tandbørste. Jeg kan ikke klippe det her sammen til noget, der er noget.